hedder Jakob Sørup, og han går i min klasse. Og du har mit. Du er så. Du er også. Så. Cameron Diaz står splitteravn i nøglen og siger, Jakob, jeg vil have dig. Hvad så? Så Cameron Diaz ringe, vil du op på den stive pik, eller en forlystre til Hollywood. Prøv at se, hvad jeg fandt ud af bussen. Vi skal lige have hjem, ikke? Er I hvad med det derovre? Hvad så, er I så kæreste? Slut nu. Hvem synes du er den smukkeste i klassen? Jakob siger forresten også, at han ikke synes, du ligger. Har han sagt det? Jeg vil have, du skal gå nu. Mm. Gå! Er Mikkel hjemme? Nej, han er ikke her. Lige nu. Så ring du også i undskyld, Jakob! Undskyld, Mathilde. Du ved ikke, hvad du siger undskyld for, gør du? Undskyld, fordi jeg er sådan, som jeg er. Bare undskyld, hvad fanden er jeg skal sige? Det er bare ikke godt nok, Jakob. Jeg sidder lige og snakker med din kæreste. Jakob, han fortæller, at han synes, at Katjakin er sexet. Hvem synes du er lækkerst af mænd? Brad Pitt. I got a girl. She's the queen.